Mød Oscar. Oscar er en glad mand. Han har lige købt en helt ny Microsoft Lync-løsning. Men Oscar kan ikke tale med andre end sine kolleger, og han har ingen mobilintegration. Hvem kan hjælpe Oscar? Det kan vi. Med Business 360 fra Cirque kan Oscar tale med alle. Ved hjælp af en Microsoft-certificeret SIP Trunk med kryptering og sikkerhed. One Number, One Presence og One App. Og nu er Oscar glad igen. Cirque, consider it done.